Vi skal alle sammen herfra, før eller siden. Så for god ordens skyld er det rart at vide, hvad er den værste måde at dø på? Brændt levende? At drukne? Kulde? Noget helt fjerde? Få svaret i den her ekstra drablige check-video. Når vi taler om den værste død, så er din første indskydelse nok noget ekstremt smertefuldt. For eksempel at blive brændt levende. Eller måske at blive badet i syre, mens du bliver savet over i to. Det vil være jævnt træls, men til gengæld så vil du ret hurtigt besvime af smerte og chok. Så på den måde så redder din krop dig fra det værste. Så et på papiret vanvittigt scenarie er måske ikke helt så slemt i virkeligheden. Hvis vi ser på drukning, så er det lidt den samme historie igen. Drukner du i koldt vand, hyperventilerer du og besvimer ret hurtigt. I knap så koldt vand går der heller ikke lang tid fra, at dine lunger bliver fyldt med vand, til at du besvimer. Det er altså ikke kun mængden af smerte, der er vigtig. I stedet er det en kombination af tre ting, der påvirker, hvor smertefuld din død føles. Hvor intens er smerten? Under hvilke forhold oplever du smerten? Og hvor lang tid varer smerten? Så det er værre at blive brændt langsomt og pinefuldt, sammenlignet med at blive futtet af i en fart. Og det er værre at blive begravet dagevis under en lavine, uden at vide, om du bliver reddet eller ej. Det er derfor, at smerteforskeren, som vi har talt med, netop har følgende to scenarier øverst på sin liste. Kulde, og så en klassiker fra Bibelen, korsfæstelse. Hvis vi starter med kulde, så sender det hurtigt smertesignaler og kan skrue helt op for smerten. Prøv selv at stikke din hånd ned i isvand. Der går kun få minutter, før smerten bliver uudholdelig. Det betyder intense og langvarige smerter, før dine nerver dør og forfrysningerne får bugt med dig. Smerteforskerens værste mareridt kommer dog direkte fra Bibelen i form af en korsfæstelse. Det er en lang og ubehagelig død at hænge på et kors. Der ophobes væske omkring dine organer, som langsomt gør det sværere at trække vejret. Vent lige lidt. Hører jeg jer sige bag jeres skærme, hvad med det her vanvittige torturscenarie, som jeg har set i en gyserfilm? Så det kan jeg kun foreslå, at vi her til sidst tager en tur i historiebøgerne. Fordi verdenshistorien er meget værre end noget, du nogensinde kan forestille dig. Frankrig. År 1757, den 28. marts. Robert François Damiens havde dummet sig noget så gevaldigt. Han havde forsøgt at myrde kongen, hvilket blev straffet med den værste død, som de franske hjerner kunne finde på. It was at this moment that he knew. He fucked up. Først en omgang tortur med glødende tænger. Bagefter blev den hånd, som han havde brugt til at holde modvåbnet, brændt med svovl. I såret blev hældt smeltet bly, kogende olie, brændende og sammensmeltet voks og svovl. Så blev hans ædlede dele fjernet. Der blev bundet ræb omkring hans arme og ben, så fire heste kunne rive dem af kroppen. No, God! No, God, please, no! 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 Efter lang tid, hvor de fire heste ikke rigtig kunne få hans lemmer fri, blev der rekrutteret to ekstra heste. Til sidst var det nødvendigt at skære senerne over, men så fik de også skilt arme og ben fra kroppen. Nogle kilder påstår, at han stadig var i live, da den sidste arm blev revet af, og resten af kroppen blev til sidst brændt på bålet. Det er en død, som overgår smerteforskerens vildeste fantasi. Så hvad har vi lært i dag? Husk altid en varm frakke, og pas på, når du fucker med franske konger. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du er i humør til mere makaber videnskab, så har vi lavet den her video om, hvordan verden går under.